de opgaver og de projekter, jeg løser, de får direkte indvirkning på den måde, vores samfund fungerer. Og det er en rigtig stor motivationsfaktor for mig. Min ambition det er, at ressourcerne i vores samfund de bliver fordelt bedst muligt og på det bedst mulige grundlag, sådan så man kan tage hånd om de svageste, så de kan realisere deres sundhed og trivsel på sigt. Karrieremulighederne som folkesundhedsvidenskab er rigtig gode, fordi at folkesundhedsvidenskab er så bredt, som det er. Den ene dag kan det være, at jeg arbejder med nogle opgaver inden for dagtilbudområdet. I morgen kan det være, at jeg arbejder med nogle opgaver eller nogle problemstillinger inden for integrationsområdet. Og så er der også nogen, der arbejder i små organisationer, som har mere sådan snævert fokus, blandt andet på, hvordan kan vi styrke trivsel hos kræftramte børn for eksempel. Så der er rigtig gode karrieremuligheder, og det afhænger egentlig bare af, hvad ens interessefelt er.